Prøv at sætte hændene på stolene igen. Har alle knæene over navlen? Cirka? Super godt. Og hændene på stolen. Så laver I kippet, spænder i maven, drejer, skyder ryggen ned mod underlaget, kan I mærke det? Og så løfter I numsen så højt op I kan nu. Men prøv at tænke på, at I helst ikke må tabe det her kip, så I skal spænde i maven og prøve at løfte højt op nu. Så løfter I op, numsen op. Mere nu. Helt op, helt op, helt op, helt op. Helt op. Når I kommer helt derop nu, så slipper I stille og roligt med den ene fod. Holder balancen. Slipper med den ene fod og går langsomt ned nu. Ind til ryggen, og numsen ligger igen nede på jorden. Og langsomt tilbage og helt ned. Og rulle ned. Super flot. Så sætter I foden på stolen igen, løfter op og går ned på det andet ben. Er den hård? Ja, godt. Sådan der. Vi har lige tænkt det her stilling op. Hvis det er for svært at komme helt derop, og I kan mærke, at I brygge i knæene, I begynder at vride. Det må I altså ikke. Så må det hellere være lidt nemmere. Fødderne. Ja. Lidt længere ud. Kom igen. Fødderne der, så den bliver over navlen. Så knæet over navlen hele tiden. Og langsomt ud. Knæene skal cirka være en skuldersbredens afstand fra hinanden. Vil du have armene ned langs siden, der er måske ikke bruge armene. Det kan I lige så godt. Husk det. Det er bag.